Her kan I se mine pyntekantmasker, og her kan I se, der har jeg lavet dem i begge sider af arbejdet. Og det giver ligesom sådan en picot, sådan nogle små knuder, kan man også kalde det, man har i siden, som ligesom kan pynte på arbejdet som en type kant. Men jeg vil lige vise, hvordan jeg gør det. Jeg har slået det maskeantal op, jeg har brug for. Og når jeg så skal strikke selve kanten, så starter jeg med at slå 2 masker op med strikkeopslag. Jeg strikker en maske, og drejer den og sætter den på. Strikker en, drejer den og sætter den på. Og så gør jeg det, at jeg strikker først de 2, og lukker en af. Strikker den næste, og lukker en af. Så har jeg ligesom lavet min første knude. Og nu er jeg tilbage til mit maskeantal som før. Og så strikker jeg simpelthen første pind, som det nu passer med det, jeg skulle strikke. Og det er så vigtigt, hvis man så også vil lave den her i den anden side, at man strikker sidste maske ret. Nu vil jeg nemlig også lave en i den anden side, men den laver jeg fra vrangsiden. Så nu vender jeg. Og så strikker jeg igen. En ret. Laver 2 masker med strikopslag. Sætter den på. Strikker en til. Og sætter den på. Så nu har jeg 2 ekstra masker. Strikker den første. Strikker den næste. Lukker en af. Strikker en til. Og lukker den næste af. Og nu er jeg så over på vrangsiden, hvor jeg har vrangmasker, så derfor strikker jeg vrangmasker. Når jeg så kommer hen til den sidste maske, så strikker jeg den ret. Og så vender jeg igen. Så vil jeg lave den næste knude, eller picot. Strikker en maske, drejer den, sætter den op på pinden. Strikker en maske, drejer og sætter den op. Så strikker jeg de 2. Og lukker en af. Strikker den næste og lukker en af. Og så strikker jeg over til den anden side. Og jeg strikker den sidste maske ret. Vender. Strikker den ret. Drejer den. Sætter den op. Strikker den ret. Drejer den og sætter den op. Strikker de første 2. Lukker en af. Strikker den næste. Og lukker den af. Og nu strikker jeg så vrang, fordi det er på vrangsiden. Men den sidste maske, den strikker jeg ret. Så det er det samme, man gør. Både på retsiden og på vrangsiden. På nær det, man strikker ind imellem. Der gør man ligesom som maskerne viser. Men det er det samme, man gør med at slå 2 masker op og lukke 2 af. Så får man en picotkant. Ligesom nogle pyntekantmasker. Hvis man synes, de ligger for tæt, så kan man godt strikke 2 almindelige pinde imellem, så de kun kommer til at ligge på hver 4. pind. Eller på hver 8. pind. Det bestemmer man jo selv.